har valgt at arbejde med lys, og lys består af bølger. Det første fænomen, jeg vil snakke om, er interferens, som er, når to bølger er i samme område, så vekselvirker de, og så danner de nye bølgefænomener. Og når bølger interfererer, så betyder de enten ophæver eller forstærker hinanden. Den første fænomen, det er konstruktiv interferens, og det er, når to bølgetoppe eller to bølgedale mødes, og så skaber de den dobbelte amplitude. Destruktiv, det er, når en bølgetop og en bølgedal mødes, så er det så, at det resulterer i, at de ophæver hinanden. Og så er der fotonenergi, som måles ved den her sætning. E, som står for energi, er lige med H, som er Plancks konstant, der er på 6,63 gange 10 minus 34 gange F, som står for frekvens. Og så har vi det elektromagnetiske stråling. Og her er det elektromagnetiske spektrum. Der er 3 forskellige stråler, som solen laver. Det er synligt lys, infrarød stråling og ultraviolet. Infrarød stråling, det er, når den har en større bølgelængde end rødt lys, og det er varmestråling. Det er det, der kommer fra for eksempel en pære eller et varmt legeme, altså som vores kroppe. Så der er ultraviolet stråling, som har en kortere bølgelængde, men det er også det, der gør os brune om sommeren. Og de inddeles i 3 forskellige stråler, UVA, UVB og UVC-stråling. Og UVC-stråling er den farligste, fordi den har en stor fotonenergi, som kan skabe hudkræft. Og så har vi gammastråling, som har en lav bølgelængde, men højere energi. Det er, når radioaktive kerner skaffer sig af med et overskud af energi ved at udsende gammakvanter. Ja, så er der røntgenstråling, som ses her. Det er for eksempel, når man skal igennem et røntgenrør for at tjekke, om man har brækket en knogle eller noget. Så sendes der ganske tynde strålebunder gennem patienten, og så kan man så få et skyggebillede af patientens krop og se, hvor der er brækket noget eller sådan noget. Så der er mikrobølger, som ses her, og mikrobølger er også kaldt centimeterbølger. De absorberes kraftigt i vand, og det er derfor, man bruger det til at opvarme fødevarer i en mikrobølgeovn. Og så er der radiobølger, som er her, og det er det, der kommer fra tv eller sådan noget. Og de kan være fra få millimeter op til flere kilometer lange.